Hvad er det, jeg har her? Nu er jeg sådan en sulten lille prins. Hvad? Får du lidt A38? Se. Se. Ja. Smager godt, ikke? Smager godt. Hvad? Det gør. Jeg tænkte godt, du ville være vild med det. Nå ja. Se. Din mor giver dig nemlig ikke. Hun er hurtigt færdig, ikke? Så. Kom så. Axel. So this is the small Jack Russell puppies getting their first meal. Nu har de fået det pelsen. Vil du have? Some yoghurt they are eating. Vil du have den? Ja, det er her. Ja. Ja. Jamen, du vil jo ikke have før. Axel, kom. Vil du ikke have den? Ja, det smager godt. Ja, hvad var det for noget? Og du kan godt lide det, hva' Nøya? Du elsker det. Det er sådan en kaffekage. Hvad siger vi her? Jeg er nødt til at klare jeres ansigter bagefter, hva'? Det er Nadine. Det er Nadine, men hun... Hun har fået det i øje. Nå, men hun har også fået. Hun fik som en af de første. Hun hedder altså Valu nu. Har der. Vil du have lidt af det? Hvad så, Naja? Ja, du var ikke helt færdig, hva'? Så, har lidt mere. Vil du have? Eller vil du bare lege nu? Så han har brug for meget, ham her. Ja, det smager godt. Du har det skæg. Du har stadig noget i øjet, Valu. Se her. Det er dernede. Det er dernede. Ja, nu bliver jeg altså lige ordnet den, ikke? Så. Det er ikke yoghurt i hele bordet, vel? Ja. Vil du have? Du er færdig. Hvad med dig, Balu? Hvad med dig, Harla? Vil du have mere? Mine vil gerne have noget. Nå ja, hun kan vel også spise resten. Nå ja. Ja, der er mere. Når nu mor hun går væk, ikke, når hun giver jer mad, så kan du være, at man skulle begynde at spise det her, ikke? Så. Kys lidt på mor. Mini. Du plejer da ikke at gide at spise af 38, Mini. Hun vil ikke gå glip af noget. Så. Du har det samme som din valpe, hva'? Så tager vi lige at tørre jer for A38, ikke? Sådan. Ja. Du er altså sådan der lille nævpot. Du var dygtig, Nøya. Det var dig, der tog mest. Ja. Så skal jeg lige ud og vaske mig.